Nå, men nu sidder vi altså her på vej nedad. Vi måtte lige have en lille disput, for vi har købt returbilletter, og den her, den vil vi fandme ikke gå glip af. Vi gik en lang tur i går, og det her, det er altså det tætteste, vi kommer at flyve lydløst uden vinger. Prøv at se, hvor højt vi er oppe. Se tårnet ned. Se byen. Vi ligger flere 100 kilometer nede under os. Og det er faktisk ret. Det lægger vi egentlig ikke mærke som vinter, når alting er hvidt, men det virker meget højt nu, når det går nedad. Og om lidt så får vi et fantombillede af toppen på skihopbakken. Og så kan jeg fandme ikke forstå, at der er nogen, der tør. Hvad? Prøv at se. Det går jo lodret ned. Det går lodret ned. Vi zoomer lige. Prøv at stå deroppe. Jeg skal satme ikke nyde noget der. Ret og vimmer. De skal godt nok have is i maven. Og så, hvad kommer de op på, når de hopper 100? En hel masse kilometer. 120, 30, 40 stykker. Hvis vi er heldige, så kan vi se campingpladsen et eller andet sted derude. Men så heldige er vi nok ikke, for den ligger nok ude i træerne. Og der er jo heller ikke telelinse på det her. Se den så. Den skal jeg nyde, når jeg kommer hjem. Når jeg ser det i fjernsynet næste gang, så vil jeg kunne sige, at jeg har været der. Nå. Men det her, det var vist gyset, så tror jeg godt, at vi kan slukke igen. Og det er godt, at vi på tjekkisk kunne forhandle os til at få turen med nedad. Det er kraftigt ikke til at fortælle dem, at vi vil have penge tilbage. Der sidder min smukke hustru. Hun er rolig nu. Det virker altså ikke så farligt, når man har ski på. Det er nok også, fordi man har meget mere tøj på og pakket ind og sådan noget. Men det her, det er da højt. Og så er jeg da lidt glad for, at vi ikke skal sejle over direkte over en kløft, hvor der er 800 meter ned. Altså, det her, det kunne vi måske endda overleve, hvis det gik galt. Hold nu kæft, der er den. Ja, det må jeg ikke sige. Så det lader jeg være med. Så det var fedt her. Og nu skal vi hjem og købe sko igen. Og så der er vi lige sådan